Hallo, psykologi, det er velkommen til. Mit navn er Tonskold, og i dag der skal vi simpelthen endnu en gang spille det her Farm Town, eller Welcome to Farm Town i Roblox. Og grunden til det, det er, at jeg blev sådan en lille smule hooked på det, ikke også? Jeg synes, det er et rimelig cool spil, og derfor så har jeg tænkt mig, at vi skal spille det igen i dag. Og lad os lige se her, hvis vi lige får fyldt vores vandkande. Vi kan se herover, der har vi nu afgrøder for sidste gang, som ikke rigtig er vokset op endnu. Og derfor så giver vi dem lige en lille smule vand, for ligesom at hjælpe dem på vej, ikke også? Okay, så lad os lige se her. Det vi som fik ordnet sidste gang, det var, eller fik ordnet, det vi fik lavet sidste gang, det var, at vi fik et hus. Vi fik opgraderet vores sådan land og alt muligt. Og siden sidst så har jeg også fået plantet en masse majs her, som jeg tænker, vi skal starte med og ligesom at høste. Og der er nogle af jer derude, der har skrevet sådan et ekstremt godt tip til mig. Et ekstremt godt tip. Det er nemlig sådan, at jeg sagde jo lidt i sidste episode omkring de her majs, at man sådan, at vi ikke sådan får majskorn og så videre, ikke også? Men hvis det er sådan, at vi høster majsene lige inden de bliver gule, så får vi vist 10 seeds ud af det. Det er der vist en, der har skrevet, så hvis det passer, tusind tak for det. Lad os lige se, om vi kan få solgt det i hvert fald. 104 korn, det tror jeg nok lige. Bum bum. 312 fik vi for det der. Nice. Og en anden ting, jeg ved ikke lige, er der noget jeg har glemt? Jeg mener, der var en ting jeg skulle til at sige. Jeg tror der er et eller andet jeg har glemt. Men jeg tænker vi kunne prøve at se om vi kunne skaffe nogle blueberries. Vi blueberries, de sælger nemlig for 35% mere, og det er altså en del, hvis jeg skal sige det. Så lad os se blueberries. Jeg ved ikke rigtigt, lad os købe 3 buske af dem. Det er måske en fejl. Ja, okay, så kom der lyd af muligt. Det er måske en fejl, at vi køb sådan 40 af dem, fordi jeg tror, det er dyrt at købe seedsene. Jeg tror hellere, man sådan skal høste dem, før de er klar, og så få dem på seeds på den måde. Jeg ved det ikke. Vi ligger i hvert fald en masse seeds her. Hvor mange har vi? Vi har 0. Okay. Så lad os lige få vandet det der mark her. Okay. Sådan der, ja, aha, vandet marken, godt, nice. Okay, men jeg venter lidt på, at det her, det gror. Men det ser lidt ud som om, at det her, det kommer til at tage sådan rimelig lang tid, før det gror, ikke? Og sådan rimelig lang tid. Og en anden ting, det er, at jeg har lidt overvejet at opgradere min vandkande. Fordi den her vandkande, jeg har nu, den er okay god, den er sådan, den er meget nice og så videre. Men jeg kunne godt tænke mig en, der var lidt større måske. Men en anden ting, det er også, at jeg har overvejet at få nogle dyr. Det kræver dog, at vi skaffer en del monesers, fordi som I kan se her, så koster det 4.000 for en barn. Og en barn, det er der, hvor man sådan kan have køer. Og her, der malker vi køerne. Mm-hmm. Og her, der kan vi ligesom have mad til køerne osv. Hvorfor skal det begynde at regne nu, man? Eller det er faktisk fint nok. Det er fint nok, det begynder at regne. Det kan jeg godt lide. Så hvad er det her? Waters your entire first plot at once. Konstant. Så med den her, så behøves vi aldrig nogensinde at vande vores første mark igen. Men det koster dog også 75.000. Det er måske lige en del, ikke også? Men jeg tænker, det første vi skal gøre, det er, at vi skal have skaffet monetas nok, til vi kan have købt den her farm her. Der mangler vi 1.000 mere, og før vi kunne købe den. Skal vi vide med ham, der er fan? Jeg mener, jeg har set hans navn før. Halløjse med dig, mester. Hvad så? Skal vi lige skrive hey, fordi så, når man skriver hey, så kan det både være på dansk, og så kan det også være på engelsk. Halløjsa, hey, hey, cool. Ja, jeg er så cool. Ja, jeg ved, jeg er cool. Jeg ved ikke, om man er fan. Did you record? Ja, jeg recorder overhovedet ikke. Nej, det, jeg forstår seriøst ikke, hvad du mener. Okay, så vores blueberries, de er ved sådan at vokse nu her. Og det er vores, hvad er det her? Det er magiske bønner og kæmpe græsker også. Så det er bare så dejligt. Men jeg tænker, vi har jo mere mark, som vi kan bruge. Vi kan jo lige så godt fylde markerne med ting og sager. Så jeg tænker, snowmen kunne vi fylde markerne med. Fordi hvorfor ikke? Det er jo da lige så godt gøre. Sådan. Og måske noget korn kunne vi også fylde markeren med. Sådan der. Hvad så? Hvad så? Okske. Ja, 100p, jeg har set ham før, altså. Nej, okske, har han mistet forbindelsen? No! Ej, hvor ærgerligt, mand. Jeg så lige, han sådan løb samme sted sådan flere gange. No! Okay, det går nok. Så lad os se her. Jeg har fået plantet nogle snemænd, jeg har fået plantet noget korn, og det her over, det burde faktisk også være... Ja, det er også korn, så det begynder også at komme op af nu. Mega cool. Men vi har... Vi har 1 minut, så blueberries ikke særlig meget værd mere. Er der et eller andet sted, hvor man kan store ting, måske?
Måske vi kunne store... sell crap from the Okay, så det der... Vi kan jo prøve at store dem i den der outbox til at starte med. Og så se om den automatisk tager den fra den der outbox der. De der afgrøder der. Fordi hvis den gør det... Så er det lidt en skam. Men hvis vi selv sådan skal transportere frem og tilbage, så er den der outbox jo sådan ekstremt god. Via outbox, please note that you will not receive payment until the crop is delivered to the market. Okay, så vi kan ligesom smide det her ind i så lang tid vi har lyst til, fordi så kan vi nemlig gå hen til markedet og ligesom at sælge det, tror jeg. Jeg tror det er sådan det fungerer. Nej, mælk er den nye, og vi har ikke noget mælk. Ej, hvor er det ærgerligt, mand. Kan vide at man egentlig kan købe mere land end det vi har i forvejen. Lad os lige se her. Buy one more land upgrade, buy land 10.000. Så det koster 10.000 monetas for os, for ligesom at købe noget mere land. Det kunne være i teorien godt, og det her, det ser cool ud. Prøv lige at se hendes mark. Hun har virkelig forstand på det, mand. Hun har blomster alt muligt. Wow, det må jeg nok sige. Hvordan får jeg blomster? Fordi vi har jo de der bier der. Og de der bier, de hjælper altså kun, når der er ved at blomster. Men det har vi altså ikke lige nu. Oj, blueberries. Er de der blueberries klar? Skal vi prøve? Ja, de er klar, mand. Og så blueberries, de er klar, når der er de der blåbær på. Mega cool, mand. Så hvis man gerne vil genbruge de her blueberries, de her, så det man skal gøre, det er, at man sådan skal slette buskene, efter man har harvestet. Fordi så, ja, så kan man få flere bær, ikke også? Det giver lidt mening. Så kan man få flere bær. Sådan der, bare masser af majs her. Ja, tak. I skal lige minde mig på en ting, I også, gutter og gutinder. Og det er lige meget, hvad vi gør, så skal vi altid have markerne fyldt med afgrøder. Fordi der er jo ingen grund til, at der er et par enkelte pladser, som står fri. Vi skal altid fylde markerne med afgrøder. Så lad os lige se, at jeg har fyldt det her areal. Det tror jeg lidt, jeg har. Jeg er ikke sikker. Lad os lige prøve at se. Nej, det har jeg ikke engang. What? Okay, så vi skal huske at altid fylde alle arealerne. Fordi der er ingen grund til ikke at gøre det. Okay, så hvis vi propper dem der i. Ja, og dem der i. Så er lige et spørgsmål. Når vi nu går til markedet, ikke også? Får vi så instant bare sådan solgt tingene? Åh, nej. Du skal ikke smutte. Nej, du skal... Hallo, Fister. Du skal ikke hen. Nej, du skal ikke sælge afgrøden. Hvor våger du? Nej, stop. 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 Okay, så jeg tror ham der, han er den, der tager afgrøderne. Okay. Ja, okay. Han er den, der tager alle afgrøderne. Jamen, det er fedt nok. Det er fedt nok. Det overlever vi da også med. Åh, nej. Så på den måde kan vi altså ikke forstå ting. Stores your cattle and horse feed. Men det er ikke rigtigt det. Det er mere om der er en anden måde at store sine items på. Det tror jeg ikke rigtigt der er, hvis jeg skal være ærlig. Men vi fik nogle monetas der, kan jeg se. Jeg så ikke lige hvor meget vi fik, men fik du monetas. Kan vide om snemænd de ikke vokser, når det ikke er sådan når det ikke er vinter. Det tror jeg faktisk ikke de gør. Så hvis vi nu erstatter dem med noget andet, måske nogle potatoes. Oj, min græskar er færdig. Nej, vi kan ikke have flere græskar. Vi kan ikke have flere græskar. Men jeg også vil ligesom at plante nogle hvad er det hedder? Jeg vil plante nogle majs lige pt. Nogle korn. Ja, yeah, prøv lige at se. Vi får 10 sådan seeds ud af det. Tusind tak til dig, der skrev det, mand. Okay, så vi får 10 seeds ud af det, hvis vi lige lader dem at gro op til sådan stadiet lige før de sådan, hvad skal man sige, bliver sådan fuldvoksen eller fuldgrud. Og det er jo bare mega cool. Jeg fik vist også meget af nogle der ikke ligesom var fuldgrud. Men ja. Jeg tænker, det går. Og siden sidste klip, der har jeg lige været henne ved den der wishing well for at købe mig nogle sådan nogle ønsker. Og jeg har fået nogle sådan en masse giant pumpkin seeds. Det er dem, der er her. Dem har jeg fået. Jeg kan lige gøre sådan her faktisk. Jeg vil faktisk hellere have dem her. Men jeg har fået giant pumpkin seeds. Hvor er de henne? Der er de. Jeg tror faktisk, det er dem, der ligger her også. Og så jeg har en del af dem. Jeg har en del giant pumpkins. Vi gør lige sådan her. Ja. Og så gør vi det, at vi lægger pumpkin seedsene der, og så skal vi have vandet det her. Sådan der, bum bum, nice! Åh nej, vi har brug for mere vand. Vi har brug for mere vand. Men ham er smålig maning også. Han er verdens bedste til at sælge ting. Jeg håber virkelig ikke, at han sådan tager sådan cut af det, vi sælger. Altså, at han sådan tager noget for det. Aha, det håber jeg virkelig ikke, han gør. Men, en anden ting, det er, at jeg har fået en del af de her blueberry og strawberry seeds. Fordi jeg nemlig sådan har været 700... Nej, han tager ikke noget cut. Mega fedt. Men jeg har fået en masse af de her strawberry og blueberry sådan, ting, seeds.
Og grunden til, at jeg har det, det er, at jeg ligesom har sådan nakket buskene, før de som var klar, før de var sådan fuldgroet. Og der hjælper det altså til, at man ligesom får nogle seeds der også. Så jeg tror, det gælder ved alle sådan afgrøder. Det er, hvis man sådan... Alle afgrøder? Kan vide... Nej, okay. Kan vide, om det virker på den her så også. Vi lader lige den her vokse en mere eller sådan noget. Og så lad os lige se, om det virker på dem også, at man ligesom får seeds ud af dem. Det kunne være lidt sjovt, hvis man... Man kan kravle op af dem. Man kan kravle op af dem, mand. Det er totalt meget Hans og Vennestagen. Åh, hvor godt, mand. Det har jeg ikke engang set. Ej, hvor godt. Men vi lader lige dem, der gro en mere. Og så, nej, jeg skal vande hele tiden. Der er simpelthen ikke noget værre end at vande hele tiden. Men, som I nok kan se, så har jeg altså 8000 IPT. Og det er ikke fordi, jeg vil udvide i dagens episode. Nej, jeg vil faktisk have købt, så vi kan have de der dyr der. Så lad os lige se her, om vi har råd til at købe lidt af det i hvert fald. Vi har råd til at købe en barn, hvis vi har lyst til det. Og det har vi. Så det gør vi. Bum. Prøv lige at se, men mega nice. Og herinde kan vi have køer. Vi kan have op til 8 køer. Men. Hvad er det her for noget? Vi har brug for hø. Så man skal bruge hø til ligesom at fodre dyrene. Okay. Ej, det er smart. Okay, så det betyder, at vi skal købe nogle køer. Vi skal sådan lave noget hø, eller i hvert fald plante noget hø. Og så må vi lige se, hvad vi gør derfra. Inden jeg lige sælger de her 656 blueberries, så skal vi lige klare den her quest fra JBA. Det er nemlig sådan, de andre gange, så har jeg ikke rigtig fået gjort det. Hvad fik vi ud af de der? Vi fik nogle citanar, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Hvad er det, en ko koster? En ko koster 3.500. Det var ikke så billigt endda, så vi skal faktisk have en del. Vi skal sådan, det kommer til at koste sådan 30.000, hvis vi skal have 8 køer. Ja, så skal vi nok ikke have 8 køer til at starte med. Og en anden ting, det er, at jeg har tænkt over en ting. Det er jo sådan med de her seeds her, eller med de her buske her. Når du harvester dem første gang, så får du et bær. Og hvis du så harvester busken, så får du en seed. Men, hvis du så venter med at lade den gro igen, så får du endnu et bær. Men så går busken i stykker. Det kan godt være, at man ikke får noget seed ud af det. Men det er meget hurtigere at få et ekstra bær så. Fordi det er nemlig sådan, at hvis du så harvester busken et niveau. Altså start med at plante en busk, og så harvester den et niveau, før den egentlig er klar. Så får du 10 seeds ud af det. Eller i hvert fald en del seeds ud af det. Og det er bedre end sådan at harveste busken hver eneste gang, har jeg lige kommet sådan i tanke om. Så jeg tænker, vi laver en strawberry and blueberry industri. Ja, vi laver simpelthen en bærindustri, hvor vi sådan kun sådan planter bær. Eller i hvert fald hovedsageligt, ikke også? Det kan godt være, at vi lige sådan planter sådan noget af det sådan mere ekstravagante der. Men hovedsageligt kun planter bær. Det skal nok blive godt, man. Prøv lige at overveje, hvor tæt på jeg er på level 24. Det er vanvittigt, man. Det er så vanvittigt. Og hvis I undrer lidt over, nu ved jeg ikke, om jeg registrerer det vel, men gården den er lidt skiftet plads. Men det er fordi, jeg prøvede at joine nogle nye server for at se, om der var sådan et bedre event, hvor jeg ligesom kunne bruge de her blueberries for at få lidt ekstra penge ud af det, ikke også? Men nu har jeg prøvet sådan at joine sådan to-tre forskellige server, og det er desværre ikke været sådan. Men vi skal bringe Jeb nogle korn i hvert fald. Så lad os lige se, om vi kan få plantet nogle korn. Det er jo nemlig sådan. Eller, det ved jeg ikke, om vi ved, vel? Der er gået noget tid siden sidste klip. Og siden da, så har jeg fået en masse monetos. Prøv lige at se, jeg har fået sådan 17.667. Ja. Jeg har farmet. Og der er sket en del siden sidste klip. Og jeg tænker, det vi skal starte med at købe, vi skal jo nemlig købe nogle ting. Det er jo nemlig sådan, i dag, så skal vi nemlig købe, så vi kan få de her dyr her. Og jeg tænker, vi starter med at købe den her Melgomatic. Blup. Og så har vi 12.000 tilbage. Så kunne vi i teorien godt købe den her høsilo her, så vi ligesom kan store vores sådan køers og hestes foder. Og det tænker jeg, det gør vi også. Og så har vi 5.167 tilbage. Men jeg tænker, hvis vi nu går hen til markedet for ligesom at skaffe et ønske ved den der wishing well der. Lad os lige prøve at gå herover. Hallo, så wishing well, kan du ikke lige give os nogle gode ting, please? Bare lige sådan nogle gode ønsker, tak. Vi fik carrot seeds, magic bean seeds, ja.
Level 25. Vi er level 25. Ja tak, Jan. Oh boy, vi har fået masser af Jan Pumpkin Seeds. Mega fedt. Og ved I hvad? Prøv lige at se. 9 Jan Pumpkin Seeds og 1 Magic Bean Seeds. Og jeg tænker lidt, at eftersom, at man kan nemlig købe sådan nogle ønsker her. 10 Magic Dust, det vil vi gerne købe. Blup, blup. Fordi så kan vi nemlig placere den sådan der. Ja, så får vi så et kæmpe område med sådan med dust, med magic dust. Og det betyder, når vi nu placerer magic bønner, så vokser den. Aha. Og når vi placerer pumpkin, så vokser de. Ja, de burde vokse. De burde vokse sådan ekstremt hurtigt med det her magic dust her. Og jeg tænker, at det her område, vi har her, der placerer vi kun sådan de gode ting, hvis vi får nogle af dem, ikke også? Og blandt andet der måske snemand. Kan vi plante snemand? Det er jo sådan, normalt kan man ikke plante snemand om sommeren. Nej, snemanden gider ikke rigtig sådan at vokse om sommeren. Ja, okay, det er så, hvad det er, ikke også? Så ser jeg at få solgt nogle af dem her. Fordi jeg meget gerne have to køer. To køer til at starte med, det tænker jeg, det er ikke for meget for langt, vel? Det er nok ikke for meget for langt. Sådan der, ja, aha, vand det der, vand det her. Bare for at vande det. Bare for at det vandet. Sådan der, godt. Så lad os gå over og høste nogle af dem her. Og dem her kan vi kun have 3 af gangen, før vi transporterer dem frem og tilbage. Det er ikke særlig meget, men ved I hvad, gutter og gutter? Ved I hvad level vi er? Vi er level 25, og ved I hvad man får i level 25? Man får muligheden for at købe nogle cotton seeds. Og hvis det er sådan, gutter og gutter, at I gerne vil se mere af det her, så tænker jeg, at det er noget, vi kigger på næste gang, det der med cotton seeds. Og hvad de giver, og hvor meget de er værd, og det er sådan set det samme tårten. Og hvor hurtigt de vokser osv. Og hvordan de fungerer. Fordi vi har nemlig mulighed for, jeg ved ikke, kan man se det her? Det kan man ikke. Men vi har mulighed for at købe cotton seeds nu, hvor vi er 25, så det er jo bare mega cool. Men jeg tænker, i stedet for at opgradere vores farm endnu mere, fordi vi har næsten opgraderet farmen helt. Vi har altså to mere upgrades for dem der med ind. Ja, okay, at opgradere farmen helt er måske for meget sagt, fordi vi mangler en del monetas. Men jeg tænker, at det vi skal nu, det er, at vi skal over her og købe en muku. Halløj som dig. Har du noget korn? Skal vi ikke prøve en anden quest i stedet for? Ja, cancel. Og skib en anden quest. He doesn't know. Okay, så carrot. Han mangler simpelthen nogle carrots, fordi han tror ikke på det der med, at gulerødder, det er godt for øjnene, eller hvad man skal sige. Så hvis vi køber to køer, skal vi ikke gøre det? Det koster 7.000, det har vi ikke råd til. Ja, jeg tror det er lidt, fordi den lille mand ikke har været herhen for ligesom at samle vores græskar op. Vi kan lige prøve at tage et kig. Det har han. Okay. Så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi gør. Vi bliver nok bare nødt til at skaffe nogle flere monetas på den hårde måde. Oj. Prøv lige at se. Vi har 8.200 nu. Det må være fordi, at han var på vej over at sælge det. Det må være derfor. Det må være 100p være derfor. Så vi kan købe to mukøer nu. Og det tænker jeg mukøer. Ja, det er hvad folk de kalder det. Vi kan købe to mukøer. Vi kan købe to køer. Jeg tænker, det er det, vi gør nu. Køber en ko. Ja, og køber en ko. Nice. Okay. Så vi har købt to køer nu. Mega cool. Det betyder at de ja. Prøv lige at se, mand. Vi har to mubasser. Halløjse med jer køer, mand. K1. Okay, det er godt navngivet køer. Det må F, hvad er det? Jeg kan ringe, men jeg ved ikke rigtigt. Ja. Ja. Jeg ved ikke rigtigt. Kan de lave kalve måske? Det kunne være enormt cool, hvis de kunne lave kalve, mand. Bed om, kan I ikke lave nogen kalve? Bed om, der er et hjerte. Det er ligesom Minecraft. Kom, over og lave kalve. Kom. I skal lave kalve. Yes. Kom, den er vej. Det kan være, at den er ringklok. Det betyder, at man skal sådan gå den vej. Kom, den er vej. Og apropos det. Vi har brug for ligesom at levere noget hø hernede på et tidspunkt. Lad os lige se. Vi har ikke noget hø at putte i siloen. Vi skal huske nemlig ligesom at have en masse hø, vi kan putte i siloen. Okay. Så er lige gang med at høste vores korn. Eller vores majs, kan man også kalde det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder korn. Det er majs, ikke også? Det er majs. Jeg er i gang med at høste vores majs. Fordi jeg tænker, at det kan vi lige så godt have solgt her. Men vi skulle have nogle carrots. Og vi skal have 6 carrots. Det vil sige, sælge alle dem der. Så sælge 5, 6, 7. Sådan der. Bum. Okay, så bliver det der solgt. Og jeg tænker, hvis vi nu lader det her vokse. Og så vi lige vander hele den her mark. Fordi den her mark, tænker jeg, at vi skal have fyldt op med korn. Nej, ikke med korn, med hø, så vi ligesom har noget at give dyrene jo.
Så lad os komme over til Pitchfork Jep og ligesom få afleveret de her 6 carrots, så han ligesom har bedre ved at se. Hallo, så for dig, mester. Kan du lige, ja, der er lige nogen, og det fik vi 68 for. Okay, så lad os se, hvad har du ellers? Okay, så du har ikke brug for hjælp lige, pt. Okay, det er da bare i orden. Så lad os få plantet noget hø her. Lad os lige se, sådan der. Og jeg tror, det er hø, det er vist sådan ekstremt hurtigt til at vokse op. Prøv lige at se her. Vi når nærmest ikke engang at plante det, før det vokser op. Og vi skal jo ikke have solgt det hø. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Vi skal ikke have solgt det. Vi skal have det over i siloen her bagefter. Og jeg er lidt usikker på, hvor meget hø der kan være i siloen, og om vi kan se, hvor meget hø der er i siloen osv. Men det vil vi selvfølgelig finde ud af hen ad vejen. Så hvis lige får høstet alt det her hø her. Jeg elsker, at det her hø, det bliver det vokser så hurtigt, mand. Okay, så lad os se her. Hvis vi så propper det her i F. Ja. Ja, ingen idé om, hvor meget vi kan prøve. Nå, det kan vi se lige her. Okay. Så hvis silo, den er næsten tom. Ved du hvad? Jeg tænker, at det bliver opgaven, inden vi slutter dagens episode, ligesom at få fyldt den silo med masse hø. Jeg tænker, at det er en god plan, jo også. Det er en rigtig, rigtig god plan. Apropos plan. Hvad med det her mælk her? Hvad er planen med det? The milk is empty. Ding ding. Kom, så er den her vej. Ko. Så er den her vej. Du skal over til mælken. Kom. Du skal op i mælket. Så er det den her måde, man mælker dem på? Eller hvad er vi ude i? Ja, det er så. Ej, hvor cool. Så man skal selv lige dingle dem over til. Wow, okay, det er absolut cool. Det er mega cool. Det er mega cool. Kan vi okay, så vi kan godt fylde sidste. Nice. Det var mega cool, men så skal jeg køre over. Ved hvad, så skal vi også lige have dig over. Kom. Kom, så skal du over mælkes, mate. Prøv at se yret, det bare dingler. Ding, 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 ding. Du er sulten. Ja, det ved jeg godt. Jeg ved godt, du er sulten. Men jeg skal nok proppe ting på her. Jeg skal også nok sådan der. Okay, fino. Der er vist proppet ting på. Nice. Ej, hvor de elsker hinanden. Prøv lige at se, hvor nuset de er, mand. Jeg ved ikke, om de kan lave kalve. Det var enormt cool, hvis de kunne lave kalve. Lige nu, så laver de bare en eller anden ritualstans eller et andet. Jeg aner ikke, hvad de laver. Okay, så lad os se, jeg kan få blandet noget mere hø. Fordi jeg har nemlig lavet nummer 2 omgang. Den har jeg ligesom høstet. Og vi skal have den over i siloen lige pt. Men jeg tænker, imens vi ligesom planter det her, så kan det her vokse, imens vi er over i siloen for ligesom at aflevere det. Lad os lige se her. Kan vi komme over her? Ja. Ind med det. Og så det kommer til at tage nogle omgange i hvert fald. Sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15 omgange eller sådan noget med det her. Men det er også fint nok. Og tredje omgang. Det kan godt være, at det måske ikke lige er 15 omgange også. Det kan godt være, at det måske er 10 omgange, der skal til. Det vil give lidt mere mening, ikke også? Men i hvert fald så er vi godt på vej til ligesom at få fyldt den. Og fjerde omgang. Ja, 100 pt. 5 omgange. Eller måske er det 9 omgange. Jeg er lidt usikker. Men i hvert fald så har de masser af mad endnu, så det var rigtig, rigtig lækkert. Og sjette omgang. Vi mangler 3 omgange mere. Det er sådan 10 omgange. Men vi skal også lige huske at fylde på her. Aha. Oj, der er faktisk sådan 4 piles, man ligesom skal kigge efter. Nu forstår jeg det. Ved du hvad, ko, kan du ikke lige komme herind? Du vil sikkert gerne malkes endnu en gang, ved du ikke det? 100 peter med malkes endnu en gang til, ikke også? Vi kan i hvert fald håbe. Kom, kom, kom. Eller det er ikke hester, man siger det til. Jo, prøv lige at se, mand. Den bliver malket endnu en gang. Jeg ved dog ikke, hvor meget den bliver malket, men den blev malket. Nice. Og så er siloen fuld. Da-da-da-da-da-da-da-da. Nice. Fister, jeg har lige fyldt siloen. Kunne du ikke lige stoppe med det? Og jeg har fået malket lidt mere, så hvis vi nu prøver at tage noget mælk. 28 mælk. Jeg har lidt lyst til at holde fast på de her 28 mælk, men efter mælken er sådan okay svær at få fat i. Man kan sælge dem for 5 stykket. Så tænker mælken, den venter lidt med at sælge. Men gutte og gutinder, kunne I lide det her afsnit af det her sådan Farmtown her? Welcome to Farmtown. Så må I meget gerne smide et like. Vi vil gerne se mere af det, så må I meget gerne skrive til mig nede i kommentarfeltet. Og så ud over det, så husk at skrive en sød eller en kontakt til kommentarer også. Og så også husk at abonnere på kanalen. Det vil jeg i hvert fald sætte kæmpe stor pris på. Fordi jeg tænker lidt, jeg vil slutte dagens afsnit her. Det har været et fremragende afsnit i dag, synes jeg. Det har været fremragende, ikke også, køer? Ja, det har det.
Og så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Mit navn er Tonskold, og ses vi næste gang. Bye!